sidste dag 25. Ja, det skal nok gå alt sammen. Ja, hvor er det bare. Kan man se den? Susa fra Avise, sådan hedder det. Avise. Jeg har selvfølgelig selv hentet den. Sidste år eller forrige år. Eller hvornår det nu lige var. Men nu skulle det være. Så skal jeg vente den, så seerne, altså dig. Hvor er jeg nervøs i. Jeg er så spændt på, hvad den byder mig, for den er helt speciel. Ligesom 26, og også lidt ligesom dig, ikke? Skål. Godt nytår. Jeg skal til avis. Ses vi. I 26 gør vi i hvert fald.